Så har vi dig igen, Thomas Bæk. Det er fuldstændig rigtigt. Velkommen til Avnsbjerg og Kolding. Vi er placeret på Plantivej nummer 1, meget, meget tæt Kolding Storcenter. I dag skal vi prøve at se lidt nærmere på en... Vandu Captur. Hvor gammel er den? Det er en 2018'er. Kun kørt 31.000 km. Det synes jeg, det er klart, at man godt har nogle forventninger til, hvordan den bil skal stå kosmetisk. Og det kan I bare have. I kan have alle de forventninger, I har lyst til, men de bliver eddermame med indfriet, når I ser den i virkeligheden. Hvis vi lige prøver at tage et kig omkring, så man kan se, den her store ikke som en helt standard Captur. Gør den det? Nej, det gør den ikke. Det gør den eddermame ikke. Der er noget med noget ren LED-lys på. Kan du filme? Kan du få det med, Philip? Det kan jeg i hvert fald. Prøv lige at zoome ind på de originale store alufælger, der er. Om du vælger min side eller din side, det bestemmer du selv. Det er fedt. Skal vi lige prøve at tage et kig ind i kabinen en gang? Du sidder da også lidt højt, synes jeg. Det gør man jo, de her Captur. Der er super fed indstigning i. Og automatgearbasse, fik jeg nævnt det overhovedet? Det tror jeg ikke, jeg gjorde. Nå, vi starter lige ud. LSM klarpil sidespejl, elruder hele vejen rundt, elspejlsfælge, sportsret multifunktionslæder, automatisk kørelys, tænder selv foran og bagpå. Der er talesystem til den. Der er farpilot til den. Der er nøglefri betjening. Der er fuldautomatisk klimaanlæg. Multimedieskærm, der har vi radio, bluetooth, navigation, bilens database og indstillinger. Møgen, det er en fed bil det her. Men altså, 31.000 km fra 18 af. Bagagerum. Ja, der har vi den jo igen, Thomas. Hvor meget skal I betale for det? Jeg tror, det bliver 0 kroner. Du bliver ved med at sige, det skal være gratis. Alt skal være gratis inde i dit hoved. Jamen, nu når det sidder på. Det er håbløst, du er håbløst. Nå, okay. Her har vi et super hæderligt bagagerum. Som sagt, Renault Capturen, de har valgt at gøre den todelt. Man kan også vælge at tage midterpladen ud, hvis man ønsker et endnu større rum. Og selvfølgelig splitbar sæder på, hvis man ønsker at bygge om til en varebil. Hvis du har lyst til en prøvetur i den her Captur, så kig ind forbi Avnsbjerg, Plativej nummer 1. Vi ses.